As a little pee. Is it not mackerel enough? De sover altså lige nu. Kan du ikke forstå det? De sover, lille pige. De må gerne sove en gang imellem. Skal der pige der? Nora. Nu er jeg ikke lige for ham fra, så. Hvis du vil ligge der. Lille pige, du er faldet sjovt på en lille sjov måde. Sådan kan man ikke sove. Jeg vil gerne have hende.
sover hun altså igen. De kan altså godt klare sig selv. Okay. Den har lige tisset. Så har du dem samlet. Værsgo. Nej, Nora. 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 Hvor er det? Du skal ikke trække sådan i den. Du skal nok falde af. Du har glemt din tunge, lille pige. Lad hende sove. Jamen, de larmer, fordi du vækker dem. Ikke også? Så skal du altid lade dem sove. Nå, du er ikke helt sød altid.